Ej, ja, ja. Benny One, velkommen tilbage til mere Prior 4 Manhunt campaign. Som vi kan se her, så arbejder fisken meget hårdt på at få muren til at virke. Vi skal have en udgang. 100 udgange. 100 udgange. Oh, 100 udgange. Slå hårdt. Der ligger guns og shotguns. Hvorfor? What? Nu er jeg kold. Jeg har ikke nogen skud. Så vi kan tage to glocks hver. Shotgun der, mand. Vi kan tage to glocks hver. Åh, glock. Er det ikke der glock, jeg har? Nej, det er sgu ikke. Jo, det var sgu da. Næh, jeg Snap. Hvad så? Hvor er du henne? Hæh? Burk! Nu skal vi op her igen. Ej, jeg har slet ikke lyst til. Så vi kommet ud i den skoven. Ud og i det rette skoven. Åh, vil det være, der er ikke noget bedre end at skulle være på kirkegård? Ja. Ude i en skov, ikke? Ikke nok med det pisse mørkt, der er også monster der efter os, og vi er nu på en kirkegård. Altså ikke nok med, at det er en skov, så er det en kirkegård i en skov, ikke? Altså, det er bedste combo. Det er en gårdkirke, vi er ude i her. Og der er et hus, jeg tror faktisk, vi er ved at være færdige, Benny. Det er fordi, vi har lige sat og snakket om, vi håber lidt på, at det snart er færdigt. Ja. Yes. Nu er vi fandme sat og filmet der meget. Oh! What the fuck? Han har en hammer! Lad være med det, Simon! Jeg kan ikke gå ind gennem døren! Vi er kommet for at hjælpe dig! Ej, nej! Jeg kan ikke nakke ham. Jeg har ikke nogen skud. Prøv lige at se mit ansigt! Ja, det kan du ikke, men det kan man, når man sidder og ser på min video, for det er det, der zoomer jeg kraftigt ind på. Hvordan kan man være så ligeglad? Ha' den samme i mig hele tiden. Ej, jamen jeg kan ikke nakke ham. Jeg vil dø, jeg vil også dø. Jeg har ikke noget skud. Okay, nu ved vi... Ja, sammen med Mik, hele tiden. Nu ved vi, at Simon er det, ikke? Ja, nu ved vi, at Simon er han, han har en fucking bøg, som altid. Nu har jeg en gren! Jeg har sådan en kæp nu. Jeg har fået gren! Jeg har en ordentlig kæp i bukserne der. Shotgun først, og så klokken, og så mit melee til sidst. Jeg tager min shotgun frem. Okay, vi ved, han er her, begge. Hvem er det? Det er Fisker Benny. Fisker Benny, hvem? Fuck dig! Ej, hammer time! Fuck, han er meget liv, altså. Au. Prøv lige at høre her, Simme sagde ikke. Au. Glokke. Og så får han bare med gren. 100 gren. Ordentlig ikke kæppen der. Man skal aldrig genere en mand med en kæp. Okay, jeg fik et slag, døde jeg. Hvorfor skal han være så svær? Han har det samme i mig igen. Det er mest er, at de altid har det samme ansigtsudtryk. De kunne altså godt lide at gøre lidt ved det. Ja. Hver gang du dør, så ser du bare så ligeglad ud. Ja, du er ung. Du døde så også pisse ligeglad, tror jeg. Det var. I don't give a shit. I don't care. Vi skal bare stå klar til bare at plukke ham. Vi skal bare stå og slagge ham med shotgun, så hvad? Helt op i hovedet på ham. Er du klar? Ja. Fuck! Man kan ikke gå ind i huset. Fuck, jeg sidder fast. Jeg sidder fast i ham. Åh, oh, det er meget godt. Han sidder fast i dig. Ah. Ej, han mister bare ikke en skide liv. Uh-oh. Og du har et, HP tilbage. Et. Kom, er der ikke lige noget, der lige kan redde mig herude? En kæp? Hvad hvorfor kunne den ikke sidde fast i dig her, eller et eller andet, så jeg kunne gå ind for at kigge? Man kan ikke gå ind for. Jeg prøver at gå ind igennem døren, man kan ikke. Oh! You got the branch. Nej. Oh. Jeg tror ikke, han kan ikke komme forbi mig, tror jeg.
Hvad sker der? Åh, det er ansigt! I have no idea what you talk about. Det der, du kan ikke se det, men det der er ansigt. Åh, jeg kan respawn. Jeg ved ikke, om jeg rammer ham. Jo, jeg gør! Vent! Jeg har respawnet lang tid siden. Jeg rammer ham. Jeg har guns igen. Prøv lige at vente med at komme herop. Fuck, det virker! Bye bye, Simon! Jeg skal lige se, hvor klam han er, altså. Det ansigt der... Ej, så kan jeg ikke se det! Det er så typisk, ikke? Altså. Jeg tager hammeren. Nej. Nu kan man gå. Jeg kan en. Er der her? Der er en... Nej, så vi tænder op i pejsen, eller hvad? Man kan se det på min video. Så kan man se, hvor fucking creepy han er. Det der ansigt, ja. Der er. Der er en cola. Det kommer jeg til at se, når jeg sover. Ej, det er helt tørst, det er den cola, står der, altså. Hallo? Velkommen til min crib. Up here, we have my bedroom. It's looked for safety. Jeg kan trykke på space, og så... Skal ind her? What? Oh, hvad sker der? Oh my god. Det er doktoren. Doktor Skallepande. Se til Simon. This is what could have happened. If we knew Simon was in this situation. If we had stopped the doctor in any way. Maybe we could have prevented the death of our colleagues. Or Simon's suicide. Suicide, vi skyder ham sgu da. Ja, det var det, jeg ikke. Det var jo selvmord, ikke selvmord. Det var sikkert selvmord, han havde håb på, at vi ville skyde ham. Project Manhunt. Og det var da meget fedt. Jamen, jeg er Benny One sammen med fisken, og vi håber, I nød det her. Vi skal godt tænke os at se os måske spille The Main Campaign eller et eller andet. Yes. Selvom det ikke rigtig fungerer. Nej, vi prøver på et tidspunkt, vi kan ikke få det til at fungere. Ja. Det er bare fuldstændig gældig, vi kan altid prøve, ikke? Husk at like, husk at nære i den andet, ikke? Vi ses meget snart. Husk at tjekke description ud i fisken, ikke? Ej. Det er i hvert fald meget fedt. Ja. Det er meget fedt, ikke?